Så er vi lige landet. Hej til plejecenter. Det er så her, vi skal spille. Der er gang i julebasar. Jeg hedder Mette, jeg kommer fra Damernes Butik. Og vi har dejligt tøj med ud til beboerne. Har du noget special der? Der er både noget dejligt strik, kjoler og nogle dejlige farver og lidt rødt til nisserne. Og hvad har vi herovre? Tutkopper. Ja, det er drikketud. De hopper ikke af. De hopper ikke af? Nej. Det er godt. Så man kan have dem med i hoppevognen. Jette, du sidder og strikker. Jeg sidder og strikker. Nå, hvad? Jeg kommer fra den lokale garnforretning hernede i Valsø Hovedgade. Okay. Strikkelyst. Oj. Ja, det var smart. Fra alle os til alle jer de bedste juleønsker. Vi håber på, at I må få de rare ting, vi ønsker. Omkring det flotte juletræ, vi danser og vi springer. Til vores fest, vi får en gæst, juleklokken ringer. Kling, klang, klinger, over by og land. Kling, klang, bringer den kære julemand. Fra alle os til alle jer, hjertelig velkommen. Nu har vi lov at lave sjov med dans og sang og trummen. For nu er julen kommet. Nå, jeg vil da. Hey, det er sygen. Kom så piger, kom så drenge, det skal ikke vare længe, bare ingen tid at spille. Nu skal det gå lidt vildt. Jeg klipper lidt med saksen, og jeg har færd med nålen. Du bare ikke misser, så jeg skaffer op med flere. Jo friske pot skal være bag det trolde. Det er friske pot. Du skal være bag det trolde. Når man er så på, det vil bruge hvert minut. Sveden spiller bort, så er det hele slut. Nu er jorden ny, og fælden den er klar. Så var altså ingen tid til nogen dække der. Hjemmeklang, over vejs liv. Kan man høre det fra deres spændingsmelodi. Hjemmeklang, denne mange skov. Og hvor er det sjovt.